Fodbold kan så sejt! Åh, det er kændig sødt. Fodbold kan så sejt! Det er jo dansk, men det er sådan ikke brugt af. Hvad? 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 Jeg holder lige tøjet på, fordi det er for koldt endnu. Du skal ikke begynde for noget nu. Det vil jeg foreslå. Du er en gammel viking, Amalie. Om vi skulle løbe fra Brøndby, eller om vi skulle løbe fra Brøndby. Men vi skal altså løbe fra Brøndby. Og hvem er Brøndby? Hvem er Brøndby? Hvem spørger det? Hvem spørger om Brøndby? Nej, hvem er Brøndby? Hvem er det er ikke, det bestemmer han dag. Hvem er pigerne, I skal holde hånden? Det er de blå. Nej, de er til gule. Jamen, de havde blå overtøj. De ser sådan ud. Ja, det er rigtigt. Ja. Men det var træningstøjet. Ej, du skal jo, du er kan jeg jo lige være med dig til jorden? Jo, så må vi bare tage på dig. Nej. Det er her, Pia, når I, kom, når I bliver lidt ældre, ikke, og kommer op i de store rækker, så er der noget, der hedder en bødekasse her. Så når man spiller kamp, og man får et gult kort, så skal man betale 40 kroner. Bang. Ja, det skal man. Får man et rødt kort for brok, eller et gult kort, hvis man brokker sig, så skal man smide 55 kroner ud af sin egen lomme. Ja, så får man nok bøde oveni. Så ryger du garanteret ud af holdet. Det kan også sige, at jeg har det meget godt nede i GVI. Ja, og så god fornøjelse. Hvad siger du? Ja, ja, ja. Thank you.
Det kan man slet ikke se pigerne. Nu er det kun spillerne næsten. Fornøjelsen at byde rigtig hjertelig velkommen til dagens opgør i F-ligaen mellem Brøndby IF og BSF. Og i dagens anledning så har vi blomster til Teresa Nielsen fra Brøndby IF, der i mandags ved TV2 og DBU's Fodbold Award i Cirkusbygningen blev kåret til årets kvindespiller i Danmark 2012. Tillykke, Teresa. Og der er blomster for kvindernes hovedsponsor, Scandlock ved Benny Winther. De to holdopstillinger. Vi starter med BSF. Her nummer 1 og på mål, Josefine Alberts. Nummer 4, Marker. Nummer 7, Louise Christiansen. Nummer 8, Mathilde Blank Madsen. Nummer 11, Nana Larsen.